Jeg vil fortælle lidt om et lille projekt, vi har arbejdet på i biologi. Vi har arbejdet med et lille eksperiment om fotosyntese og respiration. Her har vi taget 6 glas og proppet lidt forskelligt i hver af dem. Som I kan se her, så er der dansk vand i 4 af dem, og ikke dansk vand i de sidste 2. Og nogle har planter, nogle står i lys, andre står i mørke. Og vores startfarve på de første 4 er gul, og slutfarve på og de andre de er så blå. Og vores hypotese er, at glas 1 den bliver blå, og glas 2 den forbliver gul, glas 3 og glas 4 er også gul, og glas 5 og glas 6 er blå. Det var så min hypotese. Vi endte ud med, at glas 1 den var blå, glas 2 den var gul, som vi havde regnet med, og glas 4 og 3 var også gul. Og glas 5 var også gul, fordi den har dannet respiration, og glas 6 den var blå. Her ser I så det er så slutresultatet det her. Her kan vi se, at den har dannet fotosyntese, da vi har proppet noget indikatorfarve ned i. Til at starte med, der var glasset gul, men den har så stået i sollys, og den har haft ilt, så den har kunnet danne fotosyntese, og dannet sådan, ja, mere CO2. Og det vil så sige, at den er gået hen og blevet en mere basisk farve, i stedet for en sur farve i modsætning til nummer 2. Her der beholdt de bare den samme farve, så der er ikke sådan rigtig sket noget. Men som vi kan se herover, er der sket en stor forandring fra, at den skulle have været blå, til at den er blevet gul, fordi den har dannet respiration. Respiration, det er, at den sådan, ja, det kan jeg så ikke huske, men ja. Men i modsætning til lige glas 2 og glas 4 og glas 6, det er kontrolglas. Så jeg har fundet frem til, at det er planten, der så har skabt forholdene for den her, for at den kunne respirere. I modsætning til herovre, der er der ikke noget, så det er den er stadigvæk basisk. Og det var så alt det, jeg havde vel